Okay, vi ser her en menstruationscyklus, og vi ser hernede en livmoder og nogle æggestokke, nogle æggeledere, og vi ser hjernen. Og hvis vi starter heroppe i hjernen, så har vi en hypotalamus, som producerer hormonet GnRH, og GnRH, det giver et signal til hypofysen, som producerer FSH og LH. FSH og LH, det transporteres så ned til æggestokkene via blodet, og nede i æggestokkene, der produceres så østrogen og progesteron, og det transporteres så fra livmoderen og op til hjernen, som ses via de pile her. Og heroppe i hjernen, der er der så enten en positiv eller negativ feedback om produktionen af de overordnede kønshormoner. Og herover der ses der så en masse figurer, og de har alle sammen den samme x-akse, som viser dagene efter menstruation. Her for neden, så starter man med, at der blødes noget af livmoderslimhinden ud, og derfor så bliver den så tynd. Og samtidig så produceres der en større mængde af FSH, og det får den her lille follikel, som er et umodent æg, til at vokse. Og ved den vækst, så dannes der en masse østrogen, og det gør for det første så, at livmoderslimhinden den bliver tykkere, men det giver også en positiv feedback til hjernen. Og derfor så dannes der også en større mængde LH, og den større mængde LH, det får så folliklen til at springe, og der er så en ægløsning. Mens ægget så opfanges i livmoderen og æggestokkene, så omdannes resten af folliklen til det gule legeme, som ses herover. Og det gule legeme, det producerer østrogen og progesteron, og det gør så, at livmoderslimhinden den bliver tykkere og tykkere, men samtidig så hæmmes produktionen af de overordnede kønshormoner heroppe. Den hæmmes så. Og det gør så, at mængden af LH og FSH, den falder, og det ses her. Det gør, at det gule legeme, det henfalder, men er altså ikke blevet gravid. Og derefter så falder produktionen af østrogen og progesteron, den falder, det ses her. Og der er så ikke noget til at opretholde hernede livmoderslimhinden, og derfor så starter menstruationscyklen så forfra igen.